gang på dette sted. Teatret pakkes ned, nu får det fred. Der laves biograf i denne gamle sag. Vi tænker på en svunden tid. Jeg siger farvel til teater og Livobro. Men nu starter Apo-revyen, må den bliver god. Og det er godt, der nu kommer en tid, hvor vi kan grine, hvis ellers sker har jo ikke tid. Det lokale har charme og hygge og spænding og stil, og vi vil prøve på, om vi kan lokke mange par smil. Goddag, det er Færdselspolitiet. Er der noget galt, betjent? Ja, du kørte 70, hvor du kun måtte køre 50. Det passer altså ikke. Det passer altså ikke. Det gjorde det. Det er overhovedet slet ikke rigtigt, Viggo. Du kørte i hvert fald 80. Det gjorde du. Din højre baglygte, den duer ikke. Nå, for søren. Det var jeg faktisk ikke klar over. Det må jeg sige. Ej, det er simpelthen direkte løgn. Det var det sidste, du sagde, inden du gik ud af døren. Du har et blinklys, der heller ikke virker. Nå, det har jeg overhovedet ikke set. Det har jeg ikke. Det har du så vist i en hel uge. Jeg må desværre også give dig en bøde, fordi du ikke kører med sikkerhedssele. Helt ærligt, Hattent, ved du hvad? Den tog jeg faktisk af lige dengang, da du stoppede os. Det gjorde jeg. Men det gjorde du da så nok slet ikke. Du kører da aldrig med den sikkerhedssele. Så holder du kraftedme kæft, din sindssyge kvindemenneske, din dog stille! Sig mig engang, taler han altid sådan til dig? Nej, det er kun, når han er fuld. Jeg er træt, borgmester træt. Jeg er færdig, jeg har ikke flere visioner. Jeg er led og ked af udvalg, lad mig sidde for mig selv. Jeg gider ikke flere diskussioner. Jeg har fyret udvalgsformand, det får være et ulimit. Jeg er lige glad med formands
dramatik. Og se er gift med DF, ja, det graver ikke mig. Jeg er ikke en del af deres polemik. Jeg er træt, og mest træt. Jeg er færdig, jeg har ikke flere visioner. Jeg er led og ked af udvalg, lad mig se det for mig selv. Jeg gider ikke flere diskussioner. Jeg har svaret nok på spørgsmål, dem fra hver en journalist. Og højhus og kassen den var tom. Og campus, bibliotek og en ny biograf. Det er ting, som vi alle drømmer om. Jeg er træt og mest træt. Jeg er færdig, jeg har ikke flere visioner. Jeg er led og ked af udvalg, lad mig se det for mig selv. Jeg gider ikke flere diskussioner. Og planen den er klar, at jeg udsigt af mig selv. Jeg er lige glad, hvad alle andre tror. Det er muligt Jesper Mikkelsen er bedst kandidat. Men må ikke står og overtager mit ord. Jeg er træt og mest træt. Er der ikke flere visioner? Og med fyring af de udvalg har jeg gravet Venstres grav. Det er i hvert fald andres konspirationer. Så er der fest igen. Der skulle også skrives med by igen. Der er nok at gøre, bare der er tid. Ja, fordi der sker ikke en skid. Charlotte! Ved du, hvorfor jeg er så forpustet? Nej, jeg ved heller ikke. Nej. Jeg tror måske mere, det var fordi, at jeg lige stod og hørte nogle mennesker snakke hernede. Det var sådan lige lidt... Nå, hvad så? Ved du, hvad de siger? Nej. At de siger, at her i Hobro og i kommunen, der sker der ikke en skid. Ej, siger de det? Ja. Ej, siger de, at der ikke sker en skid? Ja. Ej, helt ærligt, altså. Nå, men Charlotte, ja, skulle vi to ikke skrive en revy om det? Om at der ikke sker en skid? Ja! Kunne det ikke være fedt? Skal vi ikke mødes på fredag? Ja, jo! Nej, ved du hvad, der er det her folkemøde ude i Maja, så det går ikke, nej. Men jeg tænkte på, hvad så med på lørdag? Yes, den tager vi. Yes. Nej, det går ikke, fordi der er jazz på havnen. Nej. Nå. Men hvad siger du til weekenden? Ja! Ja, nej. Der er jo det her musik ude i Østerskov. Det går ikke. Nej. Men hvad så næste weekend? Den tager vi, siger Lotte. Den tager vi. Ja. Jeg skriver lige ind. Ja. Nej, det går ikke. Fordi der er jazz på havnen. Ej, det passer ikke, det har det været. Der er sommersol i bakker. Nej, ja. Altså. Der sker så meget, at du ikke kan styre på det, synes jeg. Ej, nå. Jamen, hvad så? Vi kan også tage juli. Nej, det går ikke. Der var det her koncert ude i Østerskov, eller i Østerhurup. Ej, så Susie, det... Hvad med august? Ved du hvad, der er jeg er der, Charlotte. Jeg er der, vi skriver den. Yes, godt. Lad mig se. Nej, det kan vi ikke. Fordi der er der Ambo. Ej, det er da helt utroligt, Susie, at vi ikke kan finde et tidspunkt at skrive den der revy på. Ja, specielt når nu der ikke sker en skid. Ja. Kan du til folkemødet, Europa køber så ind, og se min
også prøvet det. Vi var i Dixieland vi to, men nu er vi altså bare i Hobro. Koncert ude midt i Østerskov, så har vi også prøvet det. Se mit dine fjerne bedste og the Queen. Jo, koncerten den var fin. Drengene bakker kover, her er Dino dagens mand. Lyngvild laver festival, ja, Lyngvild er i stand. Østerhuer, ikke stille, byen den er varm. De har taget sig falken, spiller op med larm. I tror, der sker en masse, og du ved. I drømme rundt, men jeg ser ikke en skid. Drøm. Drømme sommerstid, drøm, her sker ikke en skid. Peter, hold op, nu der får nye briller, kan jeg se. Hvad laver du her? Altså, jagtsæsonen er da ikke gået ind endnu. Jo, det tror jeg nu nok, den er. Ej, altså lige nu så er det kun ender og duer, man må skyde. Ja, det er fint nok. Hvad sidder du her foran din forretning for at vente på at komme til at skyde nogen? Det kan du da ikke. Det kan du tro, jeg kan. De skal bare stoppes. Stoppes? Ja, de eneste, der kommer her i gågaden, det er der kunder og måske en enkelt løbehjul eller en cykel, hvis du er heldig. Stoppes? Ja, stoppes. Nu er der jagtsæson hele året i gågaden. Nej, flygt, der kommer en mere. Så kan de lære det. Den er god. Mange en film har jeg set for mig selv. Det er ikke trist, nej. For mig er det en som i en biobar. Sætter jeg mutters til film af alle slags. Jeg er alene med Brad Pitt. Så det gør ikke noget, at selv bliver slidt. Her i filmteater skulle der komme nogle der. Tænk hvis de vidste, hvad der i mørket sker. Jeg sidder her og møder Nicolas Cage og James Bond og George Clooney. Ham får jeg på tomandshånd. En som i en biobar. Ene i mørket, det er ikke nogen straf. Når blot vi sammen her de to. Bare mig og Leonardo DiCaprio. Snart sker her noget, for nu skal der bygges om. En helt ny moderne biograf og salon. Gamle filmteater, ja det vil de renovere. Så tænk
tænker jeg. Vil det gør, der kommer flere. En som i en biograf. Salen er gammel, det ser man godt bevares. Og nu skal det hele bygges om. Men hvad nytter det? Det var kun mig, der kom. Hvordan man skal forkæle sig selv som single, for hvis ikke man forkæler sig selv som single, der er ligesom ikke andre, som gør det. Så vi bliver nødt til at forkæle sig selv som single. Og når man skal forkæle sig selv som single, så er det jo mega billigt. Undskyld, altså i en rigtig svær situation, så kan jeg jo lige for tiden, det var sådan cirka 7 år. Undskyld. Mens jeg står under herovre, og kongen står sådan lige for sådan et glas her, så kan jeg sige, at det er helt normalt at komme for, sådan et glas under madlavningen. Og her er det snydt lidt. Hvad er der så på aftensmenu? Jeg synes jo sådan sen sommers september solskinsvejr, vi kan stadigvæk godt tage den grillen, synes jeg. Men der er jo ingen grund til den her kæmpe stum opdreng, når man er helt alene, som jeg er. Så derfor så går jeg med en engangsgrill i stedet for. Hurtigere rende af, og nemmere kan se, at det kender man sådan godt, ikke? Skulle man nu invitere en bestemt person, og imponere en bestemt person, så havde man måske gået til slagteren og købt en oksemøbret 650 kroner kilo. Jeg skal ikke imponere nogen særlig, jeg spiser alene, så jeg har været i... jeg har været i 1000 og købt 2 stykker medister, det er cirka 12 minutter. Det foregår på den måde, man lægger dem her på sin indgangsgrill her, side ved siden af hinanden, sådan så det ligger i ske. Og kan vi jo minde sig om, hvordan det var dengang. Så det er hyggekage. Og så kroppens glasstørrelse. Kender I det som single, at man gerne lige vil have et enkelt glas vin? Det er som om det bliver lidt for meget, hvis man åbner sådan en hel flaske. Og en halv flaske vin, det er simpelthen også alt for kedeligt. Så kommer lige fif. Har vi simpelthen sådan lige en 10 liters box, big box, back in the big box. En papvin. Og det foregår på den måde, at man tager lige det, man har brug for her. Og resten, det kan simpelthen holde sig 4 timer. Så. Jeg stå der. Og så. Og hvad skal vi så have? Til vores medister. Jeg elsker salsa, så jeg synes, vi skal have noget salsa. Og til salsa, der hører der hakkeløg, ikke? Men nu vil jeg ikke stå og tude foran jer. Så jeg har snydt lidt i forvejen og tudet helt formiddagen. Sådan er det. Og så tager vi en single tomat ned i vores skål her. Så skal vi bruge en stavblender. Den her. Det kilder så dejligt i kroppen, når man bruger en stavblender. Jeg vil lige have en serviet. Satan, det kan nu ikke. Hvad? Nå, der er ingen batterier i. Nå, de sidder jo med din. I min bil.
hammer. Så, vend den. Så når der ikke er en stav, vend en blender, så bruger vi bare makrel, den her gode gamle makrel. Så tag den. Godt tjek. Så køler det. Så kigger vi lige til, nej, hvad er det? Pølsen sagde så brændte mig igen. Godt med dig, det lille engangsstil. Der sætter fuld i dig, men ikke engang en lille bit pølse kunne klare. Velkommen i min vinkælder. Ja, det er Mogens her. Ja, Leif, jeg tænker lidt. Vi har lige haft besøg af dronningen med til det der mønt ude på Fyrkat. Og jeg er lidt bange for, at det måske ikke gik helt så godt. Altså, om jeg måske kom til at fornærme majestæten en lille smule. Jeg tænkte måske om, jeg tror ikke det var en god idé, hvis det var, jeg ringede over til hoffet sådan lige og prøvede at klade en lille smule ud. Du synes, det er en god idé, Leif? Ja, så synes jeg det også. Ja, selvfølgelig gør jeg det. Ja, så ringer jeg lige til hoffet. Ja, vi tager spil, Leif. Ja, hej. Ja, hallo? Er det hoffet? Ja, det er Mogens. Ja, fra Hadsund, Hobro. Nej, fra Mariagerfjord Kommune. Ja, altså, jeg ville egentlig bare lige ringe til hendes majestæt dronningen for lige at sige tak for sidst. Ja, og så selvfølgelig ønsker hende god bedring. Tror I det er muligt, at jeg kan komme til at tale med hendes majestæt? Ja, vi kan stille om til hende. Ja, jeg venter lige. Ja. Ja, hallo? Er det deres majestæt? Ja, det er Mogens. Mogens fra Hadsund, fra Hobro, fra Mariagerfjord Kommune. Ja, deres majestæt dronning Margrethe, jeg vil bare gerne lige sige tak for sidst, fordi de nu var her i Hobro og var med til at indvie den der flotte møntudstilling, som vi har ude på Fyrkat. Ja, altså, jeg håber virkelig, at de var glade for de fine rundtråd, vi havde fået lavet til dem. Ja, altså til mønterne, naturligvis ikke til dem, deres majestæt. Ja. Men jeg er sikker på, at de ligger rigtig, rigtig godt og sikkert der. Jeg er så uden, at folk på nogen måde kan tage på den. Jeg mener naturligvis mønterne, og ikke dem, deres majestæt. Ja. Jamen altså, det er jo ikke alle og hver, der kan få lov til at holde dem i hånden. Nej, altså, jeg har tit ønsket det. Det har jeg. Ja, altså, ikke dem, deres majestæt, altså mønterne naturligvis. Ja, undskyld. Ja. Jamen, de er så utrolig velbevaret, det er de. Synes de ikke også selv, det er deres majestæt? Hallo? Hallo, deres majestæt? Leif? Ja, det er Mogens. Jeg tror ikke, det var så godt, det der. Jeg gider simpelthen ikke, du sidder og glor langt efter min brystregion, det kan jeg godt sige dig. Det er jo ved at være sidst på måneden. Ja, men du skal fandme passe på, at du ikke får en krænkelsessag på halsen. Eller endnu en. Nå, så pyt da. Jeg ved godt, hvad du sidder og kigger langt efter. Ja, jeg har en Carlsberg og en Tuborg. Hvad vil du have? Jeg vil godt bære på Tuborg. Så får du Carlsberg. Allah. Det så du lige holder det lige. Ja, den der. Perfekt. Der Det kan det ikke. Nå, ja, så går Hobro sgu da vist nok lige på verdenskortet, hva'? På verdenskortet? Ja. Det er en kraftedeme, der har været længe. Eller har du måske lige pludselig fået øje på sådan en bitte hvid plet for enden af fjorden, hva'? Jeg mener jo UNESCO og
fyrkat og alt det der verdensarv der. Nå, ja, det er jeg sgu så imponeret over. Er du ikke? Det er sgu da ligesom pyramiderne og den kinesiske mur, mand. Nej, for fanden. Det er sgu da FUP. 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 Nej, alle 5 danske vikingeborge er kommet på UNESCO's liste over umistelig verdensarv. Fyrkat er sgu da ikke nogen vikingeborg. Hvad mener du? Ja, det er sgu da bare en jordvold, som man byggede en gang i 50'erne. Ja, min farfar, han var sgu da selv med til at bygge den. Var din farfar da viking? God fanden var han da ikke viking. Tænk dig da om for tønder. Altså, nogle gange, så kan jeg simpelthen være rigtig forbløffet over, at der er hjernekapacitet til at trække vejret. God fanden var han da ikke viking. Jeg tror da ikke nogen viking, der nogensinde har bygget fyrkat. Tænk dig om det. Er der ikke? Nej, det var sgu da en eller anden vindtør museumsfyr, som fandt på, at sådan en som Trelleborg, sådan en skal vi også have her i Jylland. Ja, så var der lige tilfældigvis en Peter Mark og ved Møllegården. Ja, det var så før Svend Møller Hansens tid. Ja, så byggede man der. Jo. Så det du siger, det er altså, det er jo ikke Harald Blåtand, som byggede fyrkatte, det er det du siger til mig så? Ej, det er sgu da bare en jordvold. Sådan lidt ligesom Nordic Waste. Den her, den er bare blevet liggende. Ser du for tønder? Først så byggede de fyrkat. Så byggede de vikingehus. Så byggede de vikingegården. Og hvis du lægger mærke til, så kommer de nærmere og nærmere ind til byen for hver gang. Nå, jamen hvorfor det? Det er sgu da fordi Hobro skal til at være en stor vikingeby. Skal vi det? Ja, jamen vikingernes Hobro. Sådan lidt ligesom den gamle by i Aarhus. Ja, det er så noget byrådet har fundet på sammen med UNESCO og EU og Turistforeningen. Ja, og så sammen med ham der Jimmy Lyngvild. Jimmy Lyngvild også? Ja, for fanden tror du, at han har bygget det der vikinge-luksus-klamping ude i Bramslev Bakker? Det er sgu da en test, for at se om det er noget folk, de gider. Ja, der er sgu langt derude på Bramslev af. Ja, og nu er de også ved at finde ud af, hvad smagen den overhovedet kan holde til, og pendle frem og tilbage, og frem og tilbage, og frem og tilbage. Nå, det er sgu da til det der sommersol, ikke også? Det er det, det er. Og lige om lidt, så dæmmer de åen op. Hele vejen langs Vesterfjord. Så kan man sejle helt ud fra Jimmes luksusviking i Klamping. Helt vejen ud til Fyrkat. Nå. Jamen, de er da også begyndt deromme bag ved brusen. Og så kan vi sejle hele vejen derfra. Det er det, de kan. Og ved du hvad? Før du får set om for tønder, så er alle husene lavet op til vikingehus. Hele vejen langs åen og Vesterfjorden. Nå ja. Jo. Nej, det passer sgu da ekstra godt. Men det der højhus, de vil bygge dernede ved Klokhuset. Der var sgu da ikke nogen højhus i vikingetiden. Jo, sgu da. Det her, det skal sgu da bare være et udsigtstårn. Et udsigtstårn? Ja, så kan alle turister stå deroppe og se på alle vikingerne, der pendler frem og tilbage nedenunder. Nå, skal vi så alle sammen til at være vikinger? Ja, god fanden skal vi til at være vikinger alle sammen. Også dig for tønder. Du får bare sådan et skilt på ryggen, hvor der står, foder ikke svin. Hvor får du fra, Kringle? Ved du hvad, de har jo allerede dragter nu i Fyrkat. Og de laver nogle nye hver år. Så vi kommer alle sammen til at komme rundt i sommer. Jeg synes altså ikke, det passer sgu ikke sådan, jeg kan ikke helt forstå det, men er det noget, du har nogle beviser for det her? Ja, god fanden, har jeg da beviser. Nå, og hvad er det så? Ja, hvorfor i alverden tror du, at Mogens Jespersen, han ikke genopstiller som borgmester? Mogens Jespersen? Hvad fanden har han nu med noget at gøre? Kunne du måske forestille dig ham som høvding for en vikingeby med hjelm med håren i og en stor øks i lommen? Nej, det bliver sgu nok lidt svært. Ej, jeg kan sgu være nogen høvding, det kan jeg godt love dig for tønder. Jamen, hvad så med ham der den nye? Han er sgu da heller ikke sådan en viking. Nå, er han måske ikke formand for Bis Bryghus?
Det er kraftedeme mere viking end alle de bønder, der er nede i byrådet. Og så er han sejler. Var hans far ikke også borgmester i Mariager? Var det Gorm den Gamle, eller var det Erik den Røde, eller sådan noget? Kraftedeme til absurd. Jamen, ja, det er en gammel plan, det siger jeg dig. Okay. Men nu venter vi så bare på, at ham der Jesper Skov Mikkelsens skæg, det ligesom kan blive til noget. Nå ja, men så har jeg en god idé. Så kunne det jo være, at du kunne være en stand-in, jo. Ja, det er godt for dig, fortæller. Så synes jeg, at vi går ned i roklubben. Okay. Så kan vi begynde at øve os på det vikingshow. Du roer, jeg hæber. For jeg er et kinasvin. Skylden, den er ene min. Og i næste uge bliver jeg nok slagtet. Nej, har vi diskuteret længe. Holdningen ændres på skift. Vi vil kræve mange penge med en CO2-afgift. Landbruget bliver nok lidt stivt. Jeg er den lille mælkeko, jeg holder på min CO2. Det giver hul i osten og i smøret. Dette liv, det bliver min død. Spis noget mindre oksekød. Det synes jeg er det bedste at gøre. Nej, har vi diskuteret længe. Holdningen ændres på skift. Vi vil kræve mange penge med en CO2-afgift. Landbruget bliver nok lidt stivt. Der har set en postkasse. Har du set en postkasse? Bare en ganske almindelig rød postkasse. Der er selvfølgelig de postkasser, vi selv har, som vi med djævelens vold og magt skulle stille ud til vejen. Ingen ved hvorfor, de står jo gabende tomme. I har ikke set en postkasse. Jeg skal simpelthen have sendt det her brev. Det død og piner. Jeg skal have sendt det her brev. Nå, men jeg må hellere lige forklare. Vi startede med en opringning fra kommunen. Jeg havde ikke aflæst min vandmåler, og nu troede de så med at lukke for vandet. Jeg har ikke fået noget aflæsningskort. Så. Det får man ikke mere.
det skal indtastes på nettet. Det er noget, der hedder e-boks. På nettet. Min kone og mig, vi har ikke nogen computer. Vi har fået af børnene, der har vi fået foræret sådan en såkaldt iPad. Den er vi rigtig glade for. Den er fantastisk god som bordskåner til varme gryder. Nå, men den kunne så også tændes, viste det sig. Men før jeg kunne indtaste noget på den, så skulle jeg bruge det der mit ID. Og det var ikke min sygesikring, fandt jeg ud af. Hvad gør man så? Borgerservice, tænkte jeg. Der må man kan få hjælp til det. Så mig afsted til borgerservice. Det viste så, at på borgerservice, der var der en venlig ældre dame, der sagde til mig, om mandagen hjælper vi ikke med MitID i Hobro. Det er så i Hadsund. Om torsdagen, der laver vi så MitID i Hobro. Men hvad skulle jeg gøre? Jeg forklarede min situation, og så var hun heldigvis så venlig at sige, jamen man kan også udfylde nogle blanketter. De skulle så hentes på nettet. Men hun var nu så sød, så hun sagde, at dem kunne hun godt ordne. Og så ville hun sende dem til mig med PostNord. På torsdag. For det er jo torsdag, de laver MitID i Hobro. Der gik så 3-4 uger, hvor jeg så gik og ventede på, at der kom brev fra PostNord. Indtil jeg så opdagede et sæde på min postkasse, hvor der stod, forkert placering af vinkelret på hæk. Afhent posten på posthuset. Der blev posten nok lige en selvhentende, tænkte jeg. Men så var jeg siddet ved posthuset nede på posttoget. Der var gaben tomt. Det viste sig, at nu skal man hente sin post i superbrusen. I bagerafdelingen. Og der var en alt lang kø, for der var tilbud på hentesnitter. Nå, men jeg skulle så også lige hente en pakke, som min datter havde bestilt til mig. Det var nogle tøfler, hun havde bestilt. De var sendt i brødafdelingen og havde tilbragt 50 minutter i ovnen ved 200 grader. Og jeg har så ikke noget imod lune tøfler. Det var bare mere det, at de var skåret i skiver. Nå, men heldigvis så kom min søn forbi, og han sagde, at man kan få dispensation for alle det der nettet og computeriserede måde. Man skal bare skrive et ganske almindeligt brev, et håndskrevet ganske almindeligt brev. Og så derfor stod jeg tidligt op i morges, satte mig ned og skrev et brev. Et frihedsbrev. Og det er derfor, jeg så nu har brug for en postkasse. I morgengryet der i mørket, der troede jeg faktisk lige, at jeg så en nede ved rutebilstationen. Men da jeg så fik fat i sprækken, så viste det sig, at jeg stod og prikkede en dame med burka i øjet. Nu har jeg næsten opgivet, i hvert fald opgivet PostNord. Det er lige før, hvis man skal være sikker på at få noget frem. Tænk så engang et julekort, det er nok nemmere. Det er nok nemmere at bestille en pizza, hvor der står god jul med cocktailpølse. Så er vi sikre på, at den kommer frem. Så nu giver jeg faktisk næsten op. Farvel og tak til PostNord. Jeg får faktisk en idé. Hvad kan vi egentlig bruge det til? Jo, det der jord, dernede ved det der Nordic West, lille Rams. Det kan man jo ikke komme af med. Det er en god idé. Send det med PostNord, så bliver det sgu væk af sig selv.
10 år tilbage, uden den stå har. Jeg skrev lidt sjove sange, og Trine og så Mark. Facebook og så YouTube, det blev min legeplads. Og OKN er som overvært, jeg gav en gas. Så kom jeg på den idé, at jeg ville lave et show. Stand-up med lidt guitar, det vil jeg gerne prøve. Radioen og så vidt, har gjort mig mega kendt. Jeg tog på tur med min show, og bare jeg var spændt. Det var helt naturligt, ganske seriøst. Toget det skulle bare hele far. At far kom ind, at han skulle med, det gjorde mig lidt nervøs. Sang med kærlighed, det var mig, der skulle være sammen. Og vi sagde og barnet blev et hit. Far og ikke far, men han får lidt prædik, men vi sagde det er det sande svar. Jeg er Anders fra Uro, og jeg er ham med far, jeg det sagde og barnet blev et hit. Far og ikke far, men han får lidt prædik, men vi sagde det er det sande svar. Jeg er Anders fra Uro, og jeg er stand-up-star. Her er et højhus, vælter i sager. Her fik han lov, selvom der var mange klager. Her hvor vi skal bygge, men vi starter med at hygge. Her er et hus, der er lidt skidt. Riv det ned, det gamle skidt. Her i Hobro har vi masser af planer. Bliver det til noget, det der ingen der aner. Bygger vi op, bliver det et flop. Jeg tror sgu ikke, de har penge nok. Her er et campus, kun for de unge. Har vi mon råd, eller er vi bare dumme? Her er et højhus, mange sager, som fik rigtig mange klager. Her er Hobro, hvor vi skal bygge, men vi starter med at hygge. Her er et hus, der er lidt skidt. Riv det ned, det gamle skidt. Her i Hobro har vi masser af planer. Bliver det til noget, det der ingen der aner. Bygger vi op, bliver det et flop. Jeg tror sgu ikke, de har penge nok. Her har vi Føtex, ja, det er der stadig. Skulle vi have nyt, det fik vi vist ikke fat i. Her er et campus til de unge, eller er de bare dumme? Her er et højhus, mange sager, som fik rigtig mange klager. Her er Hobro, hvor vi skal bygge, men vi starter med at hygge. Her er et hus, der er lidt skidt. Riv det ned, det gamle skidt. Her i Hobro har vi masser af planer. Bliver det til noget, det der ingen der aner. Bygger vi op, bliver det et flop. Jeg tror sgu ikke, de har penge nok. Et nyt bibliotek, ja, det kunne vi ønske os. Måske for dyrt, ja, det koster millioner. Det koster millioner også. Her er Føtex, det der stadig, det fik vi vist ikke fat i. Her er et campus til de unge, eller er de bare dumme? Her er et højhus, mange sager, som fik rigtig mange klager. Her er Hobro, hvor vi skal bygge, men vi starter med at hygge. Her er et hus, der er lidt slidt, men det gamle skidt. Her i Hobro har vi masser
Blåkilde, bliver det til noget? Vi kan da håbe, det har vi da forstået. Bibliotek, det kunne vi ønske os, men det koster millioner. Her er Føtex, det der stadig, det fik vi vist ikke fat i. Her er et campus til de unge, eller er de bare dumme? Her er et højhus, mange sager, som fik rigtig mange klager. Her er Hobro, hvor vi skal bygge, men vi starter med et hygge. Her er et hus, der er lidt slidt, riv det ned, det gamle skidt. Her i Hobro har vi masser af planer. Vi gør det til noget, vi der er ingen, der aner. Går vi op, vi gør det flot. Jeg må sgu ikke mere bygge. En biograf, tak. Ja, den kan vel selv stå. Hvad må vi så få? Hvad skal vi egentlig tro på? Ny Blåkilde bliver til noget, eller er det misforstået? Bibliotek, det kunne vi ønske os, men det koster millioner. Her er Føtex, det der stadig, det fik vi vist ikke fat i. Her er et campus til de unge, eller er de bare dumme? Her er et højhus, mange sager, som fik rigtig mange klager. Her er Hobro, hvor vi skal bygge, men vi starter med at hygge. Her er et hus, der er lidt slidt, ved det med det gamle skidt. Her i Hobro har vi masser af planer. Vi gør det til noget, der er ingen, der aner. Går vi op, vi gør det flot. Jeg tror sgu ikke, vi har penge. Nu er byen parat, og vi starter med fart. Med musik og dans og sang derhen skue ind. Er du frisk i blod og tager ekstra time? Find nogle blokture frem, hold lidt til I kommer hjem. Vi starter nu med fuld musik, så tag jer i jagt. Vi er klar med alle nat. Charlotte? Hallo? Charlotte kommer ikke. Der kommer en substitut i stedet for. Det kan vi. Jo, det er Mette. Hun kommer nu. Det bliver sådan. Nej. Lad mig.
kommer der for sent. Ja, undskyld. Det er fordi, jeg er blevet buschauffør. Buschauffør? Man kommer sgu da ikke for sent, bare fordi man er blevet buschauffør. Nej, ja. Jo, altså, når man kører togbus. Hvordan kan du egentlig blive buschauffør? Du kan da ikke købe bus. Nej. Jeg har ude i sådan noget job, sådan noget... Er du i arbejde? Ja, dum i arbejde, ja. Det er snart kaldt det. Det er pas. Jo, hør nu efter. Så min chef for de der togbusser der, han sætter mig altid på den sidste vagt. Og det er der ingen busser er. Så jeg ved ikke... Den sidste bus, den mangler altid. Ja, den mangler. Det er sjovt. Hallo, du skal ikke mangle noget, hvad? Det var den han. Apropos chef. Ja, det er godt. Det er vigtigst først. Ja. Kan du ramme i dag? Ja, det går faktisk rigtig godt, synes jeg. Ja, det er der første gang. Apropos hvad? Chef. Chef? Ja, så kender du ham, Torben Ladefod? Lade? Ja, han er chef i et stort firma her i kommunen. Det er et stort firma. Han er meget dygtig. Det ved han er, for jeg ved også, det er rigtigt, han er det for det er han selv fortalt. Okay, men han er chef i det der store firma. Jeg tror, det er det største firma, der er i kommunen. Det er store. Så er Torben Ladefod, han har sådan lidt, at han synes ikke rigtigt, at hans medarbejdere, de sådan respekterer ham. Så havde han en dag, sat sådan et skilt op på sit dør til kontoret derinde, hvor han sidder, når han er der. Hvor der stod, jeg er chefen. Så var han kaldt til møde ude i byen. Så da han kom tilbage, så er der sådan en lille gul sædel nede under den der store sædel der, hvor der står, jeg er chefen. Der stod det så, at din kone har haft ringet. Hun vil gerne have sit skilt tilbage. Chef. Du er ikke ud på det der øvevind. Ja, de er også store. Det er også stort. Det er rigtig stort. Det er faktisk så stort, så det er lige før, de skal have pedal til at hjælpe med at bygge til. Men er det ikke de der brødrene julevinder, de bygger der langs, og den anden, han bygger der op. Han bygger højt. Ja. Så højt. Han stiller højt. Det er så nok også det eneste, der sker. Prøv det der øvevind. Ham chefen derude, ikke? Han er Jens Rasmussen. Ham kender jeg godt. Han er noget af en mand, der har overblik. Han ser alt. Okay. Han ser alt. Så kommer han gående ind igennem kontoret. Så sidder der sådan en ung mand derinde. Og det ved han jo ikke noget om det ene, der arbejder der, fordi de er jo simpelthen så mange, at der kommer ny helt til. Og hvad så? Så siger jeg, det sandt, hvad sidder du derefter? Kan du så lige få fødderne ned på bordet, og så komme i gang med at lave noget? Sad han med fødderne op på bordet? Han sad med fødderne op på bordet. Okay. Han sad med fødderne op på bordet. Så siger jeg, det ved du hvad du kan. Hvad får du om måneden i løn? 30.000, sagde du. Så
Så kan du lige gå ud i det bogholderen, og så kan du lige hente morgenslænden, så vil du ikke se det mere, for det der, det gider du ikke se på. Så kom Jan sekretær. Kom Jan sekretær, hvad er sket med de der? Jeg har sendt dem hjem. Og der er der ingenting. Så jeg har sendt dem hjem. Jeg er på bakkefjorden, det er ham, vi har ringet efter for at reparere kaffemaskinen. Ved du øvrigt godt, jeg skal til at begynde at læse igen. Læse? Jeg er en bog. Jeg har hørt, at man kan læse en bog. Jeg plejer kun at læse et kapitel. Jeg kender ikke til det her. Så jeg har været nede ved boghandlen for at få en fin bog. Jo, det er der med på Holmstoppet. Ja, det er det. Men det er altså den der nede ved boghandlen, så siger jeg, hvad jeg skal have en god bog. Den må ikke være vold i. Det må ikke være noget med sociale ballade. Og der må slet ikke være noget med sex. Ja, sådan en bog kan man da ikke få. Ja, det kan man godt. Jeg har købt DSB's vinterkøreplaner. En gang hvor Fallegård er som en øde ø. Men udenfor ved bussen, der står alle folk i kø. Når DSB siger ud at se, så er det mest fordi man står og ligger efter bussen ud. Der sker en stil, at vi er glade. Det er der rundt om. Vi vil gerne stå i slag for vores by. Og vi passer vores hånd om. Og vi giver gasset det første bud. Skål. Har du hørt om de der kogelskaber? Har du hørt om de der kogelskaber? Ja, var det ikke det ham med Jørgen Mark Rasmussen, han havde? Hestefotomanden! Ja. Han er hestefotomanden, nej, han har godt nok meget, men det er jo ikke det, han havde, men han var delen hjemme på nok det sur. Han var sur. Nå. Men det er fordi, ved du godt, vi her i kommunen har det, der hedder en stiansvarlig. En stiansvarlig? Ja, hun holder øje med rute også. Okay, nej, det er vist... Jo. Vi har en stiansvarlig, som holder øje med den der panoramarute. Panoramarute? Panoramarute. Nå, hedder hun så Marguerite? Det er en anden rute. Nej, hun hedder noget med Vester. Hun hedder Mette. Vesterhåb hedder hun, så nu er alt håb ladet ude for panoramaruten. Var det hende, som ham med Jørgen Mark Rasmussen så havde fået kogalskab på? Kogalskaber? Ja, vi ved ikke, om han havde kogalskaber på. Jeg synes da, jeg har hørt, at han sagde, at hun var en dum ko. Ja, det passer faktisk ikke. Han sagde bare, at hvis hun havde været født i Indien, så var hun hellig. Apropos. Hans. Pølse. Du siger nu, så pølse Hans. Du siger det, ja. Jeg sidder lige dernede. Altså, det kan godt være, at han har en god plads deroppe på kirketåret, men han ville alligevel sådan lige ud og sondere terrænet sig sådan rigtigt, så har han taget en tur til København og skal vi udvide forretning, så skal det satanas være stort da. Det er også mange pølsevarer. Ja. Så han skulle se hele København. Jeg skulle ikke have for lidt. Så han tog bygbussen rundt derovre. Det var det billigste alligevel. Og så, da han kommer ind i bygbussen, så havde han hørt noget om, at det er vist noget med, at de der københavnere, de har fast plads inde i bussen. Det er også. Ja, så han turde ikke rigtig sætte sig. Så han stod op hele.
Så på et eller andet tidspunkt, så var bussen der helt tom. Og jeg tror, de var i gang anden gang på den samme rute rundt der. Så tænker jeg, nu kan jeg vist godt tillade mig, så sætte mig ned. Så ligesom han var lige ved at sætte sig ned, så sagde buschaufføren, Hans Knudsens Bas. Så ved der sgu ikke noget, at sidde nede der for det blev. Hvor det skulle være. Nej, det er fint nok. Jeg vil sige, at han fik hed Seeland på det. Ja, det der kronen, det er afslut. Godt. Fy for satan. Er det mig, der er det mig, der skal sige noget? Er det bare, hvad din tur? Jeg tror, det er mig. Apropos salen, ikke? Lige dernede, der sidder ham der Svend Rotman. Nå, er det ham med far? Ja, han er far. Han er far. Han er far. Udover det hele er han far. Han farer rundt. Han er jo faktisk lidt sådan. Jeg vil ikke sige, at han er en blære, men det er tæt på. Men han vil godt sådan lige vise lidt om, hvad han har lige været på Sicilien. Har han lige været på Sicilien? Ja. Sicilien? Ja. Så er det måske dernede, det gik galt, fordi jeg ved, at han var... De var faktisk ude at spise begge to ham og så var de ude at spise. Og så skulle han lige vise, nu kan jeg det pis. Jeg kan det der. Så de var på den her fine italienske restaurant. Måske var det på Sicilien. Og så ser jeg altid med menukortet, og det er vældig efter, at de bestilte den fineste, dyreste vin. Så siger Svend, jeg vil gerne bede om 2 Giuseppe Bondalucci. Ja, fint skal det. Så siger tjeneren, det kan desværre ikke lade sig gøre, det er indehaveren. En tur langs fjorden, den er blevet ganske populær. Men møder du en ko på ruten, bliver det pludselig svært. Men nu har hestefotomanden sagt, at det er slut. Så køerne på ruten, de har slået den sidste brud. Men det var det. Bare det kan holdes oprejst, så skal det ikke gå. Ja, det er dig igen. Er det mig igen? Ja. Det skal jeg ikke. Jeg skal sige apropos brud. Apropos brud. Ved du godt, at hvis man brutter, så dør det der klimaet. Dør klimaet? Ja, hvis man brutter, så dør det der klimaet. Ja. Det gør det. Ja, det kan det jo. Når jeg lige ser brutter, så kan jeg godt forstå det, mand. Men du skal bare drikke noget vand. Jeg har forsøgt med de der nye falasker. Jeg var hver gang, så det låget, altså ikke går gerne, så ser det ud som om, det ender med at se ud som om, jeg har pækket lige så på. Ja, hør nu her, min fine ven. Altså, hvis nu man drikker vand og undgår at drikke alt for meget alkohol, så kan man forlænge livet. Ja, det har jeg prøvet. Jeg har engang haft en hel dag, hvor jeg ikke havde en bajer i huset. Det kraftedeme længst der i huset aften. Apropos klima. Ja. Så Lone Sondrup, ved nok hende,
Ja, det kender jeg godt. Ja, og Jens Werner. Ja, de har solgt gården og flyttet på landet. De har solgt gården og flyttet på landet. Har du tænkt over det? Nej, det er så stærkt går det sgu ikke her. Men Lone, der er i deres nye hus ude på landet der, så Lone, hun gik frem og tilbage ved vinduerne der, og det har jo været sådan det var i juli måned, ikke? Altså der, hvor det nærmest er sådan en 100-års hændelse, hvis ikke det regner. Det er rigtigt, det er det. Så det regnede, og det regnede helt vildt. Og hun gik derfra og tilbage ved vinduet der, mens verden stod og kiggede lidt der. Ja, så tænkte han alligevel, altså, hvis det bliver ved med at regne, som det gør nu, så er jeg sgu nok nødt til at lukke hende ind. Ja, det er så dejligt ude på landet. Ja, men apropos klimaet. Du ved godt, ham der Henrik Slot. Henrik Slot? Ja. Han tog over fra ham med Hammer. Ham med Hammer. Det der, hvad hed det der udvalg, han var i? Teknik og tættrafik. Teknik og tættrafik, ja. Det. Ja. Nu er han taget over fra Hammer. Han vil gøre Hobro helt bilfri. Bilfri? Helt bilfri. Nej. Den tror jeg faktisk, du har misforstået lidt af det. Det tror jeg, du har. Altså, han har godt nok sat gang i meget, meget vejarbejde, det har han. Men der er ikke rigtig nogen derude, der vil lave noget. Det kan vi ikke. Ja, så du kan lave det måske bare om igen. Det er jo et kravlende hul. Ja, men det han rent faktisk vil, det er, at han vil lave sådan en ny panoramarute. Ny panoramarute? Ja. En ny panoramarute? Ja. Men ikke ind til Halsvøn? Nej. En ny panoramarute, det gør sådan, at alle jer, der kører rundt i bilen her i Hobro, I skal simpelthen ud på nogle veje, som I aldrig har kørt på før. Okay, så det er sådan en panoramarute kun for biler? Ja. Kun for biler? Ny vej, og så kan man køre på en panoramarute uden farlige køer. Ja, man kun lange kører. En sidste kø her i Hobro, den har vi ikke set. Butikkerne i byen siger, det er en kæmpe bil. Med fyringen af Hammer troede vi nu var det god. Men se nu hvad der sker, når vores søgning er fra Hobro. Vi er de glade mange runder. Vi vil gerne stå et slag for vores by. Og vi passer vores ånder. Og vi vil passe ved det første by. Hvad fanden laver? Der er kø. Vi tager omkørsel. I trøjen nu for 2027. Tror I os, vi får lov til at flyve, når vi får værnepligt? Når vi får værnepligt. Når negle og vi sætter hår. Den danske her bliver fyldt med lækre skår, når vi får værnepligt.
Hvor rent kan det være, når vi får værnepligt? Når vi får værnepligt. Ligestilling, det kan gøre os bedst. Tror I op, vi skal stå op og pisse, Når vi får værnepligt. Når vi får værnepligt. Vi bliver soldater, der vogter vort land. Så kan Putin fandme bare komme an, når vi får værnepligt. Når vi får værnepligt. De åbner negle, og de sætter hår. Den danske hær bliver fyldt med lækre skår. Når vi får værnepligt. Melding, herr General. Fortsæt. Herr General, melder problemer med våbensystemerne ombord på fregatten i Hvitfeldt. Nu igen! Radar sat periodisk ud af system. Kanoner og missiler er som at spille lotteriet. Og ja, gudskelov, så har vi der fregatten Niels Juhl. Så ja. Ja, herr General. Niels Juhl kan godt skyde. Vi kan bare ikke lige styre, hvornår den gør det. Jeg magter ikke. Har vi så ikke noget andet, vi kan sende? Hvad med de grønlandske inspektionsskibe? Kan de fungere inde i Rødehav, måske? Ja, herr General, desværre. Deres strømsystemer er ikke pålidelige, så de kan nok ikke sejle så langt. Men det gør heller ikke noget, for deres kanoner er slet ikke lavet til at skyde. Jamen, det er sgu da en skandale. Vi må da have noget et eller andet sted, der kan skyde. Har vi ikke et raketbatteri i sted? Raketbatterierne er sendt til Ukraine, herr General. Jamen, har vi da ikke fået nogle nye? De er bestilt, herr General, men de er lidt forsinket. Vi regner med at have dem i løbet af næste år. Hvad så med soldat? Vi må da kunne sende nogle soldater. Har vi ikke lige fået flere værnepligtige? Jo, herr General, det skulle vi have. Men vi har ikke rigtig haft noget sted at gøre af dem. Kasernerne er nedlagt, ellers er de simpelthen bare ved at falde fra hinanden. Ikke forstået. Det er jo håbløst. Hvis russerne kommer, hvordan fanden skal vi så forsvare os, soldat? Hobro, herr General. Ikke forstået. De mener vel Holstebro og Dragonkasernen. Virker den? Nej, herr General, jeg mener Hobro. Jamen, vi har sgu da ikke nogen kaserne i Hobro, soldat. Nej, herr General, men der ligger et par krigsskibe ude i fjorden, som vi sikkert kan få lov til at lege. Det er snart de bedste skibe, flåden kan skaffe. Jamen, det er da glimrende. Og det er så patrioter, der vil støtte Danmark, soldat. Givetvis, herr General, hvis bare prisen er rigtig. Jamen, hurra, så er vi da reddet. Næh, soldat, vent nu lige lidt. Hvad nytter det med skibe, hvis vi ikke har nogen soldater, soldat? Tillader, herr General. Der har Hobro nemlig også en løsning. Jamen, sig frem. Her kommer vi i takt, marcherer ud på vagt. Og hænderne den er væk, ja, og flådet sprunget. Og bliver der en version, så er der ikke noget. I byens overvågning, Danmarks sidste bastion. Gevær kan ikke skyde, men vi er ikke fej. Vi håber blot på slutten, også følge ud til dig. Nu ligner den på os, vi bygger på til trods. Giv vagt, giv vagt, giv vagt. Moderne tiders ungdom er blevet alt for sagt. Et kompliment i måsen, så de krænkelsesparat.
En gang der kunne man overraske med et hyggesjov. Hvem fanden fandt på det med den samtykkelov? Den havde vi ikke i 90'erne. Der gramsede byrådmedlemserne. Chefen kunne godt tage for sig, hvis studenter gilde nu bliver bryg. Man ristede over sagte ind, og sådan var det ikke i 90'erne. Der røg et overgreb i glemserne. Tøser i spørgsmål mangler lige nu. Skål, tradada-bum, di-da-hej. En tur på datingsider er ganske nytteløs. Kom, sæt dig her på farmands skød og giv et lille kys. Hvis man vil politisere, så er man pludselig klam. De siger, socialt er noget, man er på Instagram. Sådan var det ikke i 90'erne. Dengang havde intelligenserne søgt som en tavn. Hvorfor man gav en forelæsning, plusser man nu ud af visdom er det mands redning. Sådan var det ikke i 90'erne. Dengang havde intelligenserne det der sikkert er en taberklub. Skål, tradada-bum, di-da-hej. Og bliver vi kritiseret for de unges mistillid, så skulle de bare vide, at det var en anden tid. Og føler du dig krænket, så giver jeg en glas vin. Det ændrer ikke på, du er et kæmpe svin. Det var de også i 90'erne. Moralen blev tappet til potenserne. Og kom ikke at sige, det bare var en anden tid, når livet det var et dårligt med kræft, der vidner. Vi sætter retten her i 20'erne. Både Santa og i julierne. Nutiden tager nu over fortidslem. Skål, tradada-bum, di-da-hej. Undskyld, jeg lige afbryder lige et øjeblik. Jeg skal bare lige høre, har I fået foretaget en vibrationstest? Det drejer sig om, at vi er i gang med at bygge den her store bro op ved banegården, og vi samtidig er i gang med at producere og udvide med højhastighedstog, elektriske højhastighedstog. Derfor er det vigtigt, at vi lige får tjekket bygningerne, og derfor vil I, hvis I bor i det område, snarest modtage en sms fra vores kundeservice, hvor vi så vil komme og foretage den vibrationstesten. Tak, fortsæt bare med. Jeg skal lige, jeg kommer for at foretage en vibrationstest. En vibrator, hvad for noget? Ja, en vibrationstest. Har du ikke fået en sms fra vores kundeservice? En sms? Ja, skulle have fået en sms. Nej, det var vist på lydløs, så. Nå, ja, det er helt i orden, fru. Det går nok uden. Vi undersøger jo muligheden for en potentiel hastighedsopgradering. Potent hastighed? Ja. Hvor meget kan sådan en komme op på? Ja, vi vil mellem os sagt, at det er meget spændende. Forsøger at få den op på 200. Det bliver godt nok voldsomt. Ja, men vi vil jo også så nødig have, at der kommer sætningsskader. Sætningsskader? Ej, kan den da det? Ja, det er set før, og det går jo ikke, hvis det hele revner. Eller hvis der er noget, der falder ned.
Kan det også det? Ja, det er set før. 200, det er trods alt en betragtelig hastighed. Og det er jo både nordfra og sydfra, eller forfra og bagfra. Dog da, altså det lyder godt nok voldsomt. Ja, og det er så derfor, vi skal have foretaget vibrationstest. Inden det sker, ja. Nå, men det er så noget, du har gjort før? Ja, det har jeg gjort masser af gange, så du kan bare tage det helt roligt. Jeg skal nok tage mig af det hele. Nå, det er så Ja, det er jo mig, det er jo sådan set mig, der har udstyret, kan man sige. Så det er altså noget, du gør tit, det der? Ja, det er det. Jeg har sgu gjort det et par år nu. Og nu går vi jo efter og skal til at køre helt fuldstændig elektrisk. Jeg bliver helt elektrisk at stå her og høre på dig. Jamen, det er faktisk meget smart, og det giver jo også færre emissioner, og det udleder også færre stoffer, når nu hele toget kører, så at sige. Men hvor synes du, vi skal starte? Skal vi starte på loftet eller i kælderen? Hvor vil du gerne starte? I soveværelset. Kom. Yep. Du ved, jeg elsker dig. De ord, det sagde min mor, da jeg skulle finde vej. Hvis bare du gør dit bedste, så klarer du det nok. Jeg vandrer sådan lige rundt for. Så snakker de om krig, som om det rager mig. Jeg snapper med Michelle, hun er der tit for mig. Jeg tror hun er fra Esbjerg, måske var det Korsør. Det får vi lige meget, det er ikke noget forhør. Der også til mig og min bedste veninde. Jeg kender ikke dig, ikke dig. Så få dig dog et job, du lever bag en skærm. Du fatter i din hat, det er dig, der er blevet ser. Og jeg fyldes op med varme af TikToks klare lys og overøsas med ønsfattige lys. Jeg følger mit idol, det giver mig livsværdi. Jeg føler så fornæring for et fotografi. I går var det en anden, nu er hun ligesom glemt. Men ikke for vi får noget, det føles bare nemt. Jeg skal alene, mangler en, der følger mig, og min bedste veninde. Vil jeg kende dig? Ja, 049, der er flere tilfælde af tricktyveri i gågaden sidst set lige uden for Torben Møller. Men vi har desværre ikke noget signalement endnu. Hjælp!
Vi er blevet udsat for et tricktyveri. Ja, og det var heroppe på torvet. Ja, stop lige en gang. Kan jeg lige få den forfra? Nej, altså ikke så meget forfra. Fortæl, hvad har I set? Har I signalement? Ja, altså, jeg har set det hele. Det har du da ikke. Det har jeg da. Det har du da ikke. Det har jeg da. Det har du da ikke. Du kan jo ikke se en skid uden dine briller. Dem har jeg på. Det har du da ikke. Det har jeg da. Det har du da ikke. Det har jeg da. Det har du da ikke. Det er dine læsebriller. De andre kan du jo aldrig finde. Rolig nu. Fortæl nu, hvad har I set? Har I et signalement? Ja, altså, der var 2, og den ene var lidt højere end den anden. Det var han da ikke. Det var han da. Det var han da ikke. Det var han. Det var han da ikke. Det var han da ikke. Tak! Det var en stor hjælp. Fortæl noget mere. Ja, altså, den ene var en næger. Det må man da ikke sige. Nej, det må man altså ikke sige. Det må man da. Det må man da ikke. Det må man da. Det må man da ikke. Det må man da. Det må man da ikke. Det må man da. Det må man da ikke. Han var sort. Han havde store læber, og han krøllet hår. Det kan jeg da ikke skrive. Nej, det kan han altså ikke skrive. Det kan han da ikke. Det kan han da. Det kan han da ikke. Så var han afrikaner. Hvordan kan du vide det? Ja, fordi han var sort. Han kunne godt være født i Danmark. For eksempel Østerhur. Østerhur? Så har de godt nok haft en god sommer derude. Kan man så ikke bare sige, at det var en høj person af anden etnisk baggrund end dansk, og muligvis fra Østerhurup? Og den anden? Ja, han var dværg. Det kan jeg jo så heller ikke skrive. Nej, det kan han altså ikke skrive. Det kan han da. Det kan han da ikke. Det kan han da. Det kan han da ikke. Det kan han da. Det kan han da ikke. Jamen, så var han en underholder. Nej. En lille put. Nej, det er endnu værre. Kan man så ikke bare sige, at det var en højdemæssigt udfordret medborger? Jo, det er meget fint. Ja, så havde han sådan en spraglet jakke på. En meget grim spraglet jakke. Det var da ikke grim. Det var den da. Det var den da. Det var den da. Det var den da. Det var den Det var den da. Tak. Jeg tror, jeg har rigeligt. Tak. Ja, 049, vi efterlyser en lille dværg i en grim spraglet jakke og en høj sort neger fra Østerhurup. Hvad fik du ud af det her? En lammebog og en ur. Og en telefon. Kirketorvet ligger der en pølsevogn. Bare kig derop og se, hvad pølse han bringer. Han bager tom og tarmen skriger på lidt dejlig mad. Så kom dog ind og spis, mens kirkeklokken ringer. 2 røde og lidt løg af din føde. De var så søde. Det er rart at være her. Ja. En ristet, hvis du føler dig fristet til at tage en af hver. En medister, der bare ligger og rester. Det er noget, der frister. Man bliver bare så glad. Ja. En furter med lidt sennep og urter. Ja, det er dejlig mad. I 45 år har Hans haft sin vogn der. Hver dag står han med mad klar. Men ikke nogen pomfritter, for det er en pølsevogn. Jeg spotter, ser den dejligste hotter. Den kan ikke blive flottere. Jeg må have den med hjem. Ja. Med det hele, for man må ikke dele. Og den vandt jo DM. Tillykke! Tak, I kan få et stykke af den hygge
lykke og lykke, og det går som en leg. Nu ved I, hvor vi spiser så dejligt. Deroppe hos mig. Din lille steg, dannes til mig, og Nå ja, det blev I nok overrasket, hva'? Jeg forstår sådan en lille lækker melodi, og så sådan en forkælelseskurv, og så ikke mindst det, der lige kom efter det, hva'? Ja, jeg er lige Svend Helmuth. Ved I hvad, nu skal I prøve at høre. Ja, faktisk så burde jeg være sådan rigtig trist. Ja, det er fordi Gurli Margrethe, altså min store stormfulde forelskelse, hun er gået fra mig. Hun er simpelthen sagt farvel. Sådan her. Så det blev jeg næsten sådan rigtig trist, sådan fuldtidstrist, det kan jeg godt sige. Der var jeg nødt til at flytte hjem til mor igen, det var det så. Men så kom jeg hjem, så sagde jeg, Svend Helmuth, ved du hvad, Svend Helmuth, du er nødt til at holde dig op helt. Du skal ikke gå ned med mus og mand og skib og hvad det ellers siger. Det skal du altså ikke. Så jeg blev selvstændig. Svend Helmuth som selvstændig. Ja, jeg kan starte sådan et lille bureau, sådan et bureau, der hedder Svend Helmuths Sugar Dating. Så der er nok nogen her, der sidder og tænker, sugar dating, er det ikke sådan noget med helt unge piger, og så gamle, rigtig gamle, grisede gamle mænd? Jo, det er helt rigtigt. Men bare ikke hos Svend Helmuth. Nej, det har jeg gjort det helt anderledes. Altså, jeg har tænkt ud af boksen, ikke? Altså, det har jeg. Jeg har tænkt modne, flotte, lækre kvinder. Og så lidt yngre, spændstige, veludristede mænd. Og så tænker jeg nok, hvor finder man så nogle veludrustede mænd hen her i Himmerland? Det gør man da lige her. Ja, der sidder det lige og kigge dernede på første række, det kunne jeg godt se. Så er der nok nogen, der tænker, det der sugar dating, er det ikke sådan noget prostitution eller sådan et eller andet? Og det kan jeg godt sige, det kommer ikke længere væk fra det der. Det gør det altså ikke. De er så langt fra det, som det næsten kan være. Altså, det foregår på den måde, at kvinderne, ikke, de giver gaver til mig. Og altså, jeg får ikke mere, end jeg er værd. Men jeg kan godt sige, at jeg lider ingen nød, det gør jeg ikke. Altså, det kan eksempelvis være, at de giver mig sådan et rejsegavekort, eller de giver mig måske en ny habit fra Armani. Ja, eller her sidste uge, der fik jeg sådan en helt ny mobiltelefon. Ja, det er det, jeg kalder mobile pay. Ja, altså, og så, hvis det nu er, det skulle være, ikke, så jeg holder mest til, altså, hvis der skulle være nogen her, det sad og lytter lidt, så holder jeg mest til ude på pigernes krog, ikke? Altså, og jeg kan godt sige, nu når jeg kommer ind ad døren derude, så alle de andre her, de tænker bare, nej, nu kommer Svend Helmuth. Ja, de kalder mig fluepapir derude. Altså, der er ikke en kvinde tilbage til nogen af de andre, når først jeg lige kommer forbi. Så tænker jeg jo, Svend Helmuth, hvad kan jeg så ellers gøre for lige at drive forretningen op til noget mere? Jamen, så har jeg da bare tænkt ud af boksen, det har jeg. Altså, det kan jeg da lige så godt tænke, det har jeg. Så jeg har oprettet et kontor ude på Østerhur. Så er der nok nogen, der tænker, hvor er det lige, du har det kontor henne ude i Østerhur? Men det kan jeg godt fortælle jer. Det kan jeg godt fortælle jer. Altså, hvis I tager havnen der, ikke havnemålen der, og så hele strandstykket deroppe forbi campingpladsen der, om eftermiddagen, det er mit kontor, det er. Altså, så kommer jeg gående der med min lille forkælelseskur, sådan en lille lækker champagne og sådan et forkælelsestæt der. Ja, I ved nok, hvad det skal bruges til, ikke? Altså, så kommer jeg spanderende op der i min speedo, og så er det bare lige at prikke mig på skulderen, hvis der man skulle være interesseret. Der går ikke lang tid, det kan jeg godt fortælle jer. Skulle det så være regnvejr? Altså, så var det jo ikke så godt det på stranden at gå frem og tilbage helt alene. Men det tænker jeg også ud af boksen. Det er laver jeg opsøgende arbejde der. Det gør jeg. Så går jeg op i superbussen. Altså, så stiller jeg mig derude ved flaskeautomaten der, så står jeg lige og venter på, at der kommer sådan en lækker, flot, moden kvinde, det er ikke. Og så stiller hun sig i kø til flaskeautomaten, så stiller jeg mig lige hen bagved det, så står jeg sådan lige lidt sådan. Så flasher jeg lige mit Rolex-ur her. Så siger jeg, prøv lige at se her, det ur her. Det har sådan en helt speciel funktion, det har. Det kan fortælle, hvilken farve trusse du har på, siger jeg. Så tænker jeg, ja, det var da vildt. Ja, siger jeg så. Og lige nu, der siger det, at du ingen trusse har på. Det passer ikke, siger hun så. Det må du undskylde. Jeg kan se, at dit ur, det er en 10 foran. Så smart kan det gøre, så. Det er bare elegant, ja. Ja. Men de er ikke uden grund til, at de kalder
Svend Helmuth får boksmandsdrassen smæssigt. Altså, alt under 100 scoringer på en sæson. Det er ingenting. Kan I have det godt? Vi ses i det stå hurt. Efterår får mig til at blive pisse.